yeah. I aften er det jul. Det kilder i min lille mause. Hvad var det nu vi skulle? Vi skulle danse rundt om træet, åbne gaver, drikke gløgg. Vi skal spise til det gør afse. Jeg glæder mig for vildt. Hvad mon der er i julesokken? Jeg tager min julesvætter på. Du har ventet lidt forkert, det ser mega fjollet ud. Det skal næsten med i vloggen. Hvis bare det var jul hver dag, så vil hverdagen være perfekt. Hvis vi kunne leve af pebernødder, drikke kakao og spise konfekt. Jul hver dag, jeg nyser lige af 20, mens mor hun går og synger All I want for Christmas is you. Nu er det gavetid. Ej, en deo og nogle underbukser. Hvad skal jeg bruge det til? Jeg siger mange tak, og jeg nikker med et hak, selvom gaven sokser. Nå, vi prøver pakkelej. Og nu håber jeg det ikke kokser. Jeg fik en 6'er, juhu. Jeg tager den store pakke op, og jeg river den i tu. Flere underbukser. Hvis bare det var jul hver dag, så vil hverdagen være perfekt. Hvis vi kunne leve af pebernødder, drikke kakao og spise konfekt. Jul hver dag. Og her er en and. De propper mig med svisk og kardemomme og et eller andet. Kommer julemanden ikke snart? Mælken er sat frem, vi håber du kan lide dig. Det kan I tro jeg kan. Det er ikke for sjov, at jeg er julemand. Ho, ho, ho. Men hvis bare det var jul hver dag, så vil hverdagen være perfekt. Hvis vi kunne leve af pebernødder, drikke kakao og spise konfekt. Jul hver dag, vi har et juletræ. Vi hopper, drejer rundt og siger tak, tak, tak skal I have.